Skal IA, Demokraterne og Gadusgratiet partiet fortsat have den politiske takstok de næste 4 år? Eller skal Siumut generobre de magtfulde politiske taburetter? Og hvad med Atassut og Parti Inuit? Kan de kæmpe sig til pladser og indflydelse? Meget står på spil, og alt tyder på tæt løb den 12. marts. Valget, det er jeres. Ved du ikke, eller tvivler du på, hvad du skal stemme, ja, så bliver du forhåbentlig lidt klogere i aften. Velkommen til vælgermødet direkte fra hallen i Sisimiut. Og med mig har jeg ligesom sidst et yderst veloplagt publikum. Er det ikke rigtigt? Og igen i aften er det ikke kun publikum her i salen, der er med til at sætte dagsordenen. Også I seere kan være med. I kan gå ind på vores Facebook-side på adressen facebook.com/rinarsinek. Her kan I stille lige præcis det spørgsmål, I mener, kandidaterne skal forholde sig til. Og så sørger jeg for, at de kommer videre, i hvert fald nogle af dem. Og svarene, og midt i stormens øje, står I, kære kandidater. Velkommen til. Er I klar? Ja! Det er godt. Inden I får ordet, så vil jeg lige fortælle, at planen for de næste 75 minutter er den samme som sidst. Først får partierne en kort præsentation på 1 minut. Derefter har vi været på gaden her i Sisimiut for at høre, hvad folk har af spørgsmål til kandidaterne. Så giver vi spørgsmål på Facebook, der sætter dagsordenen, inden turen altså kommer til spørgsmål her fra salen. Allerførst så har hvert parti altså 1 minut til at kort at præsentere sig selv. Lodtrækningen har gjort det sådan, at det bliver Atassut, der ligger ud. Så værsgo. Ja, tak. Ordet er jeres. Tak. Kære vælgere, Atassut vil gerne gøre en forskel i den kommende valgperiode. Vi har 6 ting, vi gerne vil nævne og fremhæve. Det er vores holdning til folkeskolen skal være bedre frem for at sænke krav til videre uddannelser som gymnasier. Rentefradrag skal vi genetablere. Og bæredygtig brug af offentlige midler skal vi indføre i selvstyret til administration af vores offentlige midler. Det vil sige, at de skal handle mere lokalt. Med hensyn til Isugasia storskala-projektet i Nuuk, der mener vi fra Atassut, at vi skal være åbne for at undersøge eventuelt brug af royalty eller kombination af royalty og skatteprovenu af overskud. Samtidig vil vi gerne give medindflydelse til vores borgere. Tak skal I have. Tak. Præcist, kort og klart. Så er det Anton Frederiksen og Gadusgratiet partiet. Værsgo. Kære alle seere og lyttere, og ikke mindst alle tilstedeværende her i salen. Velkommen til Gadusgratiet partiets fremlæggelse af vores valgprogram, der blandt andet indeholder mange vigtige og spændende emner og mange forskellige mærkesager. Heriblandt er mere brug og udnyttelse af vandkraftressourcerne. Som vi alle sammen ved, så er der jo etableret vandkraftværker, som vi ikke udnytter fuldt ud i dag. Og vi mener fra Gadusgratiet partiet, at den kæmpe energi, vi producerer, skal udnyttes bedre. Og vi arbejder fortsat på, at folkeskolelærerne får støtte i forbindelse med deres arbejde i skolen. Tak skal du have. Det bliver sidste ord. Meget fint. Næste parti bliver Siumut. Værsgo, ordet er jeres. Vi byder også velkommen til vores publikum, i særdeleshed til seerne og lytterne ude på kysten. Siumut går til valg på at få en anden styre. Vi går til valg på med et program, der i de næste 4 år i korte træk går ud på at få skabt et nyt økonomisk råderum. Vi vil arbejde på at gøre Grønland ud fra et helhedsbetragtning og ud fra et sammenhængende fordelingspolitik
og finanspolitik. Siumut har forelagt sit program, og som er tilgængelig for vores publikum. Vi kan ikke lave om på landets geografi. Grønland er nu engang det land, som det har, den demografi og den befolkning, som den har. Det er den erkendelse, at Siumut går til valg på. Tak skal du have. Det sammenhæng. Meget fint. Tak til Siumut. Så er det demokraterne. Værsgo til jer. Jeg er et privilegeret menneske. Jeg er selvstændig charterbådsfører. Hver eneste dag, når jeg går ned til min båd, så kigger jeg op og tænker, det bliver en god dag i dag. Jeg er demokrat, fordi vi deler en vision om, at alle i Grønland, de skal vågne op hver dag med den følelse i maven. Vi skal bygge vores land på uddannelse. Vi skal have en kompetent skole. Vi skal have en glad skole, som både elever og lærere glæder sig til at gå ind i hver eneste morgen. Den uddannelse, den skal støtte op om den vækst, vi har brug for. Og den vækst, den skal ikke bare komme fra store firmaer og fra råstoffer og den slags. Den skal komme fra de små og mellemstore virksomheder, som i hele substansen i det grønlandske erhvervsliv. Den vækst, den skal give os tryghed. Den skal give os den tryghed, at når vi sidder i vores alderdom, så er vi trygge og kan se tilbage på et glad liv, vi har haft. Tak for det. Så skulle vi have haft parti Inuit, men de har igen valgt ikke at stille op her i den danske udgave. Derfor går ordet til IA. Værsgo til jer. Tak. Kære vælgere, Inuit Ataqatigiit ønsker at fortsætte den ansvarlige økonomiske politik, som der bliver ført i dag. Det er vigtigt at styrke de svageste led i samfundet, tage hånd om børn og unge. Med 2025-planen i hånden vil vi fortsætte den kurs, der er lagt for. Men Rom blev ikke bygget på en dag, og det gør Grønland så sandelig heller ikke. Derfor er det meget vigtigt for Inuit Ataqatigiit at lægge vægt på, at den næste valgperiode bliver med meget mere åbenhed omkring politiske beslutninger. At lytte til samfundet, fiskeriet og turismen. At stimulere iværksætterånden, så vi får mange flere tangenter at spille på. Vi skal have de økonomiske søjler op sammen, så vi kan skabe de bedste resultater for landet. Rigtig god debat og godt valg. Tak for det. Tak for det, alle sammen. Første spørgsmål for vælgerne i aften, det kommer fra Sten Balle, som vi mødte, da vi var en tur på gaden i går med vores kamera. Her kommer, hvad han havde på hjertet. Det drejer sig om olien og den sikkerhed, der er omkring det. I 79 der rejste Philip Lausen over til Alaska og lavede en reportage, hvor han undersøgte, hvad der var sket med hensyn til olien. Og der var blevet lavet, man påregnede at lave en boring, og folk var meget imod det i starten, men det blev så alligevel vedtaget. Det første, der sker, det er, at der sker et blowout, og flere mennesker bliver dræbt. Der går så noget tid, og de skal så i gang med anden boring, der sker nøjagtigt det samme. Mit spørgsmål er så, kan vi ikke vente med det olie, halløj? Det er altså risikabelt, især i vores sårbare farvande og meget isfyldte. Sker der et blowout, og vinterisen lægger sig, jamen der går jo et halvt år, inden man kan gøre noget. Hvorfor ikke skrinlægge det, og så koncentrere os om mineralerne? Tak til Sten Balle for et fint spørgsmål og yderst relevant i disse tider. Olie er risikabelt. Lad os holde os til mineralerne. Adasut, har han en pointe? Ja, samfundet har mange ønsker, og det er ikke gratis, alle de ønsker. Vi vil gerne lave sådan, at der er samfund,
der kunne bære sig selv, plus at vi bliver selvstændige. Alle de opgaver, vi skal overtage fra Danmark, de 32-33, det koster også. Så hvis det ikke er risikabelt for miljøet og for menneskene, så vil vi have olieboring i de sikre zoner. Men der er jo ikke noget med olieboringer, der er 100%. Det er jo et eller andet sted, så tager vi en chance. Ja. Der er ingen garantier for noget som helst. Er det den chance værd, Siumut? Siumut har den principielle holdning, at om det er olie-efterforskning eller udnyttelse af en hvilken som helst råstof, så går Siumut ind for udnyttelse af ressourcerne på basis af sikkerhed, på basis af beskyttelse af miljøet, først og fremmest, og derefter også sundhed. Så længe at der er de nødvendige forholdsregler for et sikkert olie-efterforskning, så går Siumut principielt ind for det, ja. Men vi har jo set, der er ingen vi kan ikke være 100% sikre. Vi tager jo en chance, og vi sætter miljøet lidt på spil. Er det værd? Vi kan ikke lave om på vores geografi. Vi må erkende, at Grønland er en del af Arktis, og Arktis har et meget sårbart miljø og natur, som vi skal tage vare på. Selvfølgelig er der nogle forholdsregler, vi må tage, hvor vi kan diskutere, i hvilken strækning olie-efterforskning skal foregå, fordi der er isforhold, vejrliget med videre, som vi må forholde os til. Så vi gør det så sikkert, vi nu engang kan, Palle Christiansen, og så håber vi det bedste, fordi vi har brug for de penge. Er det sådan tankegang er? Altså, demokraternes tankegang er således, at vi har fuld forståelse for de bekymringer, som Sten Balle han her ytrer. Det er også dem, vi har i demokraterne, det er også dem, der har været i Naalakkersuisut. Derfor har vi sat meget, meget fokus på de sikkerhedskrav, der skal leves op til, når det er, man efterforsker og man udvinder olie. Der kan ske ulykker, og derfor stiller vi krav om, at der skal være oprydningsudstyr, og der skal stilles sikkerhed til, at man igen kan gøre rent efter det. Og vi kan jo se, at både i Alaska og i Canada, der kan man nemt lede efter olie og gas og udvinde det uden de store problemer, og så kan man også her. Men som du siger, der kan altid ske ulykker. Det kan der også med alt muligt andet. Men vores økonomi tilsiger i fremtiden, at det ikke nok bare at få et smelteværk i Maniitsoq eller en mine i Sydgrønland. Vi skal have olie, hvis vi i fremtiden skal kunne finansiere den velfærd, som er så vigtig i det her samfund. Tak for det. IA, fordi vi har vel reelt ikke noget valg. Hvis vi skal sikre vores fremtidige velfærd og skabe en mere selvbærende økonomi, så skal vi vel få fat i den olie, også selvom det er en chance. Er det ikke? Ja, det er svaret, fordi vi har virkelig brug for den økonomi, der ligger i at udvinde olie. Jeg mener, det er meget vigtigt for samfundet, og vi mangler for de næste 30 år hver eneste år 1 milliard kroner, som vi skal ud og finde dækning for. Derfor er det vigtigt, at vi griber de chancer, der er. Men derfor er det også samtidig meget, meget vigtigt for IA, at miljøet det er med, og vi hele tiden sørger for, at det bliver de bedste løsninger overhovedet muligt for miljøet i den proces. Men man kan vel også sige, at der er jo masser af mineraler i vores undergrund. Der findes utallige projekter på tegnebrættet, og der er vel masser af milliarder nok at tjene på vores mineraler, så kunne vi ikke nøjes med at tage nogle mere sikre løsninger, og så i hvert fald indtil der måske er noget endnu sikrere teknologi, lade olien vente lidt. Ja, men nu er olien så heller ikke begyndt at blive boret op endnu, men vi må tage et skridt ad gangen og vurdere det, og jeg mener, det er meget, meget vigtigt, at vi også kigger på, hvor henne i Grønland er det bedst at bore olie op. Vi skal forsøge at få olien op der, hvor vi ikke har så meget is. Anton Frederiksen, der er projekter både i Kringlerne, der er jernminen i Godthåbfjorden, der er Alcoa på tegnebrættet. Har vi ikke mere end rigeligt at se til med vores mineraler? Kunne vi ikke snilt vente lidt med den der olie? Altså det er også det, vi siger i Qattosaratipartiet, at vi må prioritere. Vi har masser af mineraler. Altså vi foretrækker ikke olie og efterforskning og eventuelt olieboringer ud til havs. Også netop fordi vores vigtigste ressource og vores vigtigste erhverv er stadigvæk baseret på havmiljø, fisk
havpattedyr, og alt, hvad vi får til dagligt, det er fra havet. Og derfor siger vi i Katusarati-partiet, at det er ikke noget, vi har prioriteret olien frem for andre mineraler, som kan så du er parat til at droppe olien frem for mineralerne? Altså, vi har masser af vand eksempelvis, som uden forurene miljøet kan sagtens producere meget mere vand, end vi gør i dag. Kunne I sige ja til mineraler og nej til olie? Faktisk ja. Jeg mener, at det man skal fokusere på, det er, hvad er tilgængeligt, hvad kan betale sig, men derefter så skal vi prioritere, hvad er mest sikkert for landet, og hvad kan vi få mest ud af rent økonomisk. Og så må vi afveje, hvad der er bedst for Grønland, og afveje risikoerne, fordi det er vores politik, at hver råstofudnyttelse skal være begrænset i risiko mest muligt. Det vil sige, man stiller store krav til sine aftaleparter, men prioriteringer, det er det, der skal til. Du sagde selv, at vi har en masse af ressourcer. Det er rigtigt, og vi skal undersøge tingene. Vi skal have travlt på en langsom måde. Det vil sige, vi skal undersøge tingene. Jeg mener, Isugasir for eksempel er et eksempel på, at naalakkersuisut fører en meget forhastet beslutningsproces i projektet, fordi man hele tiden fokuserer på, at det er nu, vi skal oprette tingene. Vi skal skynde langsomt. Det er det. Pelle Christiansen, skynd os langsomt. Kunne vi sige ja til mineralerne og nej til olien? Kunne vi sige nej til olien og ja til kun mineralerne? Jamen altså, vi kan jo gøre som Atassut, og så sige nej til det hele, og så droppe velfærden, lukke sundhedsvæsenet og alt muligt andet, altså, og så leve i et moratorium. Det kunne man godt gøre, men virkeligheden, når den banker på ens dør, så er man altså nødt til at lukke op. Vi vil gerne bevare et ordentligt uddannelsessystem, vi vil godt bevare et ordentligt velfærdssystem, og de ting koster altså penge. Så derfor er vi nødt til at skaffe nogle nye indtægter til det her land. Vi får ikke flere penge fra bloktilskuddet. Vores kvoter er på vej ned, det vil sige, at vi skal skaffe nye indtægter. Og jeg mener ikke, man kan sætte det op, som vi gør. Skal det være det ene eller det andet? Jeg mener godt, det kan være både og. Hvad siger Siumut til det? Er det også både og her? Vi skal have skabt klarhed omkring vores ressourcegrundlag. Vi skal have undersøgt, hvad Grønland besidder af råstoffer, om det er olie eller hvilken som helst anden mineral. Så i princippet går vi ind for udnyttelse af både olie, forekomster og mineraler. Vi ser ikke forskel på det, men derfra at sige, om olieudnyttelsen er aktuel, det ved vi jo kun først efter en olie-efterforskningsfase, som jo først startede her for nogle år siden. Så der er mange ting, der skal afklares, inden man eventuelt træffer en beslutning om udnyttelsen. Vi springer videre, for vi har mødt en mere, som, da vi var på gaden med vores kamera i går, som hedder Ingrid Rasmussen. Her er, hvad hun gerne ville høre jeres melding om. Jeg har et spørgsmål, som er, hvor meget det vil hjælpe til handicappede, der uddanner sig til højere niveau. Hvad er problemet, som det er i dag? Når de bliver færdige i gymnasiet, så ved ikke, hvor meget de vil hjælpe, hvor meget de vil få hjælp til at uddanne sig højere. Ingrid fortalte også mig, at hendes handicappede barn, som jeg forstod det, havde en uddannelsesmulighed i Nuuk, men det ville så kræve, at hele familien rejste med til Nuuk, fordi hun havde et behandlingsbehov, som der umiddelbart ikke rigtig var hjælp til. Vi sender vores stærkest handicappede til Danmark og placerer dem på institutioner der. Og nu hører vi også her, at det er måske ikke så godt, vi behandler de lettere handicappede. Jeg tænker på døve, synshæmmede og folk med mindre fysiske handicap. Er vi gode nok til at tage af vores handicappede mennesker? Er det slut? Vil I lægge ud? Ja, tak, og tak til Inger og hendes spørgsmål. Men jeg vil først gerne sige mit navn, fordi der er mange, der ikke kan sige deres, eller de kan ikke læse mit navn. Jeg hedder Mette Sofia Lærk, og
Når man har et handicappet barn, det er ikke nemt at finde en uddannelse for et ung handicappet. Der er jo ikke nogen mulighed her i Grønland. Og dem, der ellers starter til uddannelse, de bliver smidt ud fra uddannelsesstedet, fordi lærerne kan ikke finde ud af, hvordan man snakke med dem eller lære dem de handicappede. Så vi fra Atassut side vil gerne men vi skal have en lov eller fine rammer. Lave rammer. Undskyld, jeg er ikke god til at dansk, men din pointe kommer frem, så bare... Ja, at vi skal lave en rammer for, at alle handicappedes muligheder har et bedre muligheder inden for uddannelsesstederne. Palle Christiansen, du sidder på, i hvert fald på uddannelsesresortområdet. Har du været med til at sikre bedre forhold for folk som Ingrids datter eller barn? Nu er det selvfølgelig svært at sagsbehandle for åben skærm, fordi vi har jo ikke alle de her data i historien. Det så vi også fra udsendelsen i Ilulissat, hvor der også kom sagsbehandling frem. Men det, der er vigtigt, det er i de her sager at kigge på, hvad er det, de enkelte kan, og ikke hele tiden på, hvad er det, de ikke kan. Ja. Jeg synes, det er vigtigt, at vi i de her sager kigger på, ikke på personen som en handicappet, men som en studerende med særlige behov. Og hvad skal der til for at få flere gennem uddannelsessystemet? Men gør vi det? Det har vi sagt. Det er jo ikke sagsbehandling, det her. Det er et spørgsmål om, behandler vi vores handicappede respektfuldt? Sørger vi for, at de får de muligheder til at leve for dem et så, indholdsrigt liv som overhovedet muligt? Gør vi det? Altså, vi er den overbevisning i demokraterne, at vi gør, hvad vi kan, men der er langt igen for, at de har de samme muligheder som folk, der ikke er handicappede. Og det er noget, der skal rettes op på i den kommende valgperiode. Vi har taget med i uddannelsesstrategien, at vi skal sørge for, at alle studerende kommer igennem det uddannelsesforløb. Og heldigvis er der jo ikke flere handicappede end dem, vi har. Så det er muligt at lave individuelle uddannelsesforløb for de her. Så det er det, du vil gå efter, individuelle uddannelsesforløb? Ja. Men det kræver, at jeg bliver uddannelsesminister igen, men det kan I jo sørge for. Siumut, hvad siger I til det? Det er jo også et problem, der har eksisteret under jeres regeringstid, at handicappede har haft det svært her i Grønland. Er I klar til at sætte krudt på, at vi giver dem et mere indholdsrigt liv? Ja, det vil vi gerne, fordi vi har det er svært handicappede. Det bliver jo sendt til Danmark. Siumut går ind for børn, unge og det ældre. Også det handicappede skal have det bedst mulige hjælp i den her sammenhæng. Vi har jo tidligere gennemført socialreformer 2 gange i løbet af de 30 år, vi har haft regeringsmagten. De handicappede har en lige berettigelse i samfundet. Det er ud fra den erkendelse, at de handicappede har fået den plads, som de skal have i samfundet. Man skal ikke forskelsbehandle handicappede, bare fordi at de har en eller anden form for handicap. Og vi har bestræbt os på, at de handicappedes ligeberettigelse i samfundet skal være lige så godt som alle andre borgere. Og derfor har vi i høj grad hjemtaget handicappede. Men om vi har den nødvendige teknologi og uddannede folk og fagfolk til at servicere de handicappede, det er jo mere et svære spørgsmål. Fordi vi bestræber os på at uddanne de folk til at servicere dem, men pengene rækker ikke til det altid, desværre. Jeg ved, at her at i KNR, der har vi haft mange historier de senere om, at det har været en stor kamp bare at få bygget ramper, så handicappede eller kørestolsbrugere kunne komme ind i offentlige myndigheder og helt købe ind, og hvad nu det skulle være. Hvornår er IA parat til virkelig at sætte handling bag ordene og gøre noget for de handicappedes forhold? Med hensyn til bygge, det du lige nævner med ramper, og der har vi den sidste lovgivning på plads 2010, hvor der skal være tilgængeligt til alle handicappede. Og det er så noget, der skal videre arbejdes på, og der er mange steder, der er startet, men vi mangler stadigvæk nogle steder. Men når vi snakker om handicappede uddannelse, der har vi startet med, at IA har haft forslag fremme i Landstinget, for eksempel hvor efterskole for handicappede, de kan tage 3 år
hvor det ikke kunne tidligere med uddannelsesstøtte. Og så det er på det, vi er godt på vej. Og vi er også efterskole i Manito. Der har vi også sat 10 pladser til handicappede, så det er på vej, men vi er der er lang vej endnu. Men man kan også lave specielt tilrettet, nu nævnte du selv døve. Der kan man for eksempel lave specielt tilrettelagt en gruppe af døve unge kan starte op med et uddannelsesforløb, som er tilrettet for dem selv, således at de for eksempel selve teorien måske er kortere, med praktiske arbejde kan være længere. For eksempel hvis det vil uddanne sig til VVS eller tømmer eller maler, som har været på tegnebrættet tidligere. Hånden på hjertet. Anton Frederiksen, er det fordi, at det kan være besværligt, som vi hører Siumut siger, det kræver specialuddannede pædagoger, det er udgiftstungt, det kræver specielle bygninger. Er det derfor, vi lidt halter efter i forhold til handicappets forhold i Grønland? Er det fordi, det simpelthen er for tungt at løfte økonomisk? Jeg tror nok, at vi alle sammen har forsømt de områder i mange år. Og det er noget, vi burde have grebet meget bedre til for at løse de her problemer. Og vi er fra Qattaarsaatit partier parat til at være med til at finde bedre løsninger på det her område. Du har været med i regeringen i 4 år. Hvornår er det? Det er simpelthen ikke nok. 4 år er simpelthen ikke nok til at få, i hvert fald hvad angår den periode, der er. Altså 30 år kan ikke sammenlignes med 4 år. Ikke? Så en hurtig kommentar. En meget hurtig kommentar, det er, at vi grundlæggende mangler at implementere tankerne bag handicapkonventionen. Det vil sige, at vi skal ratificere den, sådan så at det handicappede har nogle grundlag, hvor de kan sige, at det her rettigheder har vi, så kan de henvende sig til myndighederne, samtidig med at lovgiverne har noget at gå efter. Så jeg vil også gerne tilføje, at det drejer sig om prioriteringer, som I lige hørte Naalakkersuisut sige. Det er rigtigt. Nu vil man prioritere at sætte skatterne ned. Nu vil man også lave udenrigskontorer. Hvorfor ikke vores handicappede? Hvad er det for nogle prioriteringer, vi laver i dag? Atassut har også været med i regeringen i mange år. Der er sket heller ikke særlig meget på det her område. Det er fremad, vi skal snakke, og det er den sidste valgperiode, vi kan forholde os til. Historien, det kan man altid læse sig frem til. Ved du hvad, det bliver sidste kommentar, for vi skal videre i teksten. Vi går til spørgsmål fra Facebook, og her har vi fundet et spørgsmål, som der faktisk er 3, der har spurgt om. Anne Reimer er en af dem, der spørger. Spørgsmål til alle partier. Hvilke tiltag vil I foretage for at mindske seksuelt misbrug? Som den seneste undersøgelse viser, at 32% af pigerne og lidt over 10% af drengene i 9. og 10. klasse er blevet seksuelt misbrugt. Det er en gammel trave, men det er jo drøn alvorligt, og det er et stort problem i Grønland stadigvæk. Jeg kan lige sige, at både Dorte Vangsø Simonsen og Rosa H. Petersen har spurgt om præcis det samme. Der er et lille tillæg til spørgsmålet, som vi kommer til senere. Men først og fremmest, vi har snakket om det ved mange valg efterhånden. Vi har et problem. Det er rigtig mange mennesker, der får ødelagt deres liv, inden det overhovedet er kommet i gang. Hvornår og hvad skal der til, og hvad kan I gøre for at bryde den onde cirkel? Demokrater? Dans med. I dag er den 14. februar, der har 1 milliard mennesker i hele verden været ude og danse imod vold mod kvinder. Vold mod kvinder og seksuel misbrug. Det er meget svært at standse. Det standser først, når vi holder op med at tænke på det som om, at det er noget, samfundet skal løse for os. Det er et problem, der først holder op den dag, jeg rejser mig op og siger, nu vil jeg ikke se på det her mere. Når du rejser dig op og siger, det vil jeg ikke se på mere, og når jeg, der sidder derinde, rejser jeg op og siger, nu er det slut, så får vi bukt med det problem, ikke før. Siumut, det er også noget, I har kæmpet med i mange år. Hvad tror I, der skal til for, ligesom at vi kan bryde den cirkel en gang for alle? Meget af det her handler om tabu gennem mange år. Vi skal bryde tabuer for at kunne ændre på tingene, og det er de Siumut blandt andet har været med til at få skabt fokus omkring seksuel misbrug. Ikke kun af børn, men seksuel misbrug generelt.
Det er indsatser omkring forebyggelse, som skal ske i alle alderstrin, både i folkeskolen og i uddannelsesinstitutioner, men også omkring familie og vejledning med videre, der skal være med til at ikke alene at få sat fokus på det, men at handle ud fra problemerne. Hvad kunne man konkret gøre? Altså, kommunerne har den frihed til at ansætte familievejledere, terapeuter, og selvstyre har sin pædagogiske og psykologiske rådgivning sammen med kommunerne. Så der er instanser og organer til at, afhjælpe problemerne på det område. Er IA enige om, at det er den vej, vi skal? Er det det, der skal til for at bryde en meget ond cirkel? Altså, i de sidste 4 år, der har vi set en ekstremt stor aftabuisering af rigtig mange af de her områder, som er svære at tale om, og som går ind og påvirker mennesker allerinderst inde i forhold til følelser og i forhold til selvværd. Og det er ekstremt vigtigt, at vi fortsætter med at aftabuisere det her område. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at der rent faktisk også blevet gjort et ekstremt stort arbejde i forhold til at sikre, at børn selv ved, hvad deres rettigheder er. MIO er startet, altså børnetalsmanden, der er kommet et børneråd, og man er begyndt at lave rigtig, rigtig meget oplysningsarbejde for børn i alle aldre, i skolerne osv., i forhold til, at børn skal vide, hvor de skal sige nej, hvor deres grænser går, vide mere om, hvad de selv er værd. Det er nogle af de ting, der skal gøres for at forebygge det her. Børn skal vide, hvor de skal gå hen også, hvis der sker overgreb. Derfor er der også lavet en ekstra indsats i forhold til telefonlinjer, hvor børn kan ringe ind, og der bliver også nu arbejdet på at lave rådgivningscenter, så også voksne, som har været udsat for seksuelt misbrug i deres ungdom eller barndom, kan få rådgivning på det her område. Men allervigtigst er det, at vi aftabuiserer, at vi taler om det åbent, at vi ser det som et samfundsproblem, og ikke kun et problem for enkeltindividet. At vi alle sammen tager ansvar, når vi ser, at den her slags overgreb sker, sådan så vi får åbnet op for at få gjort noget ved sagerne. Pelle Christiansen. Nu var du ikke ved mødet her forleden dag, men jeg ved, du så det. Der snakkede vi meget om folkeskolen og de problemer, der er, og alle var enige om, at den sociale indsats og lærerne, og det skulle kædes meget mere sammen. Her har vi jo også med noget at gøre, som måske er en af de allervigtigste bagvedliggende grunde til, at det også går dårligt i folkeskole, at folk ikke kan følge med, ikke kan sidde stille, ikke er i balance til at tage sig en videregående uddannelse. Er det ikke på tide, vi kommer et skridt videre og virkelig gør noget? Altså jeg vil sige, det er ikke bare på tide, det skulle have været gjort for længe siden. Man har i alt for mange år, som Sara også er inde på, vendt det blinde øje til de her problemer. Mange har kunnet se og kan se i det her samfund, at der er børn, stille børn, som uden at sige det, råber om hjælp. Derfor har demokraterne også kæmpet for, at der blev afsat ressourcepersoner netop i folkeskolen til at være med til at identificere de her børn, så de hurtigst muligt kan få noget hjælp. Og Naalakkersuisut har faktisk afsat mange penge til det her med tidlig indsats. Og vi er faktisk meget stolte af og har lavet et meget stort program for at netop kunne redde de her børn. Og bare det, at vi fik oprettet en børneombudsmand, gør jo, at der er lige pludselig nogen, der taler børnenes sag hele tiden, uanset hvem der sidder i regeringen. Det er et kæmpe skridt. Anton Frederiksen, du skal også lige have et ord på denne her. Har du et konkret forslag til, hvordan man kunne være med til at bryde denne her onde cirkel? Det har jeg, og jeg har også et godt eksempel fra en tid, hvor jeg var borgmester i Ilulissat, hvor vi simpelthen ansatte 2 socialrådgivere i skolen, hvor børn kan rette henvendelse til, hvor de kan få råd og vejledning med videre, hvor de kan komme med deres historie til nogle folk, de slutter på, og de har virkelig gået ind på det. Og jeg må sige, at vi må se tingene i øjnene og erkende, at vi har et kæmpe problem i Grønland. Når vi bare siger alkoholproblemet, hvor mange af de her sager er alkoholrelateret med seksuel misbrug og misbrug af børn, og det er noget, vi alle sammen skal og bør gøre noget mere ved. Ellers bliver de bare ved snakken.
Vi må simpelthen alle sammen hjælpes af hinanden. Doris Jakobsen, du har kommet markeret. Seksuel misbrug er så stor her i Grønland, at det er fuldstændig uacceptabelt. Vi må fokusere på, at behandlingstilbudene for seksuel misbrugere, og også for, ikke kun for de misbrugte. Siumut har haft et forslag i Inatsisartut om behandlingscenter for de misbrugte, som bliver også vedtaget i Inatsisartut. Derfor må vi også arbejde videre med det. Den bliver ikke til noget, fordi man har kun finansieret det på børnene. Vi må fortsætte med informationskampagne med FN's børnekonventionsrettigheder, som indeholder også børnerettigheder. De må vi fortsætte med. Okay. Ja, Palle, du har markeret. Ja. Sten? En hurtig kommentar. Ja, tak fordi jeg kom til. Det er et stort problem, vi har, og den har været kendt i lang tid. Det er rigtigt. Men det, man skal fokusere på, dem, der visiterer børn til behandlinger, det er sociale rådgivere. Og gennemsnitligt har en socialrådgiver af sager på 100 i Nuuk, mens det i Danmark til sammenligning må maks have 35. Allerede der har vi et problem. Allerede der har vi et prioriteringsproblem. Skal vi sætte skatterne ned? Skal vi lave udenrigskontor? Eller skal vi tage vare på vores befolkning? At det går ind for, at vi tager vare på vores befolkning først. Jeg tror, vi kommer ikke videre i det her, og det er om ikke andet vigtigt lige at få nævnt det. Og det ja, vi har et spørgsmål mere, og det kommer fra Dorte Christiansen, og spørgsmålet går på nul-tolerancen vedrørende uranudvinding. Hun spørger, hvordan står Siumut i det her spørgsmål. Der kan vi jo starte. Hvordan forholder I jer til uran? Værsgo. I Siumut, der mener vi, at det er meget vigtigt, at der skal være gang i erhvervsudvikling. Og vi har råstoffer, som er meget eftertragtet, og det skal vi udnytte. Og vi har meget behov for det, og vi mener, at vi skal ikke være tilbageholdende med at udnytte de ressourcer, vi har. Det skaber vækst i erhvervsliv. Og vi mener, at i Siumut, at vi sætter først og fremmest sikkerhed og uden fare for sundhed for råstofaktiviteter. Det skal vi først og fremmest sikre. Men vi accepterer en vis niveau. I er ikke bange for, hvad konsekvenserne ved uranudvinding? Nu tænker jeg jo ikke kun på, hvad det politiske internationalt kunne skabe af uro, men også på, at det er jo noget dødgiftigt noget måske for vores miljø. Altså, når vi ser først og fremmest sikkerhed og sundhed, så sætter vi nogle grænser allerede i sig selv. Det er det allerhøjeste. Det gør vi for alle råstofaktiviteter. Men vi siger, at vi skal udnytte vores ressourcer, der det tilgængeligt og muligt. I har lige holdt landsmøde, og her besluttede I, at I ville fortsætte med en nul-tolerance på uran. Hvorfor det? Jamen, det er fordi, vi har ikke noget grundlag for at tage en anden beslutning. Vi har sagt meget klart allerede, da vi dannede koalition med demokraterne tilbage, og tilbage i 2009, at det er først, hvis vi har et videnskabeligt grundlag for at skulle ændre den holdning, vi vil ændre den. Hvis det viser sig på det grundlag, at der ikke er miljø- og sundhedsskadelige effekter af en eventuel udvinding af uran og andre råstoffer med radioaktiv indhold. Så det er helt utrolig vigtigt at slå fast her, at uran er farligt. Vi har hørt utrolig mange politikere være ude og sige, at det er uskadeligt, at det kan bruges til kræftbekæmpelse og det ene og det andet. Uran er altså farligt, radioaktive stoffer er farligt. Det er derfor, det bliver reguleret så stramt i hele verden. Derfor har vi også et medansvar, når vi har forekomster af de her råstoffer i Grønland. Vi mener ikke, det er
tid nu til at ændre ved vores uranpolitik, for der foreligger heller ikke nogen ansøgning om udnyttelsestilladelse med råstoffer med radioaktivt indhold på nuværende tidspunkt. I er ved at nedsætte en gruppe, der skal kigge på det her, men man kan også sige, at vi har et projekt i Sydgrønland, som står på tasken til at parate. Det, de mangler, det er en godkendelse, fordi uran er en del af det dernede. I har haft 4 år. I har haft lang tid til ligesom at kigge på det her. I siger det samme, som I gjorde til sidste valg. Hvornår kan vi regne med, at I tager endelig stilling til det her og får det undersøgt? Der er ikke indkommet nogen ansøgning om udnyttelsestilladelse til Kvanefjeldet. Det er meget vigtigt at vide det her. Der er ikke indkommet nogen ansøgning om udnyttelsestilladelse til Kvanefjeldet. Vi ved, de er langt i deres forberedelser. Den anden ting med Kvanefjeldet er også, at den ligger utroligt tæt på Narsaq. Hvis vi skal åbne en åben mine på Kvanefjeldet og bryde malm derfra, som indeholder radioaktive stoffer, så er vi nødt til at tale om, hvad vi skal gøre med Narsaq. Fordi støv fra åbne miner forurener. Det er ikke undgået nogen steder i verden. Så vi er simpelthen nødt til at tale om, hvis vi skal tale om Kvanefjeldet, hvad vi vil med byen, hvad vi vil med landbruget, hvad vi vil med forholderstederne i det område. Det område er et af de steder, vi regner med, at vi skal bruge som fødekammer, som fødevarekammer, hvor vi skal have landbrug, vi vil have flere grøntsager osv., som vi bruger til at sælge i vores eget land, så vi kan komme af med den store import af fødevarer udefra. De ting er vi nødt til at tale om, hvis vi skal tale om Kvanefjeldet. Så lad os tale om Kvanefjeldet. Men urandebatten, det er en anden ting. Den indeholder mange andre aspekter. Men det er desværre blevet blandet sammen med de andre partier, og det er ekstremt ærgerligt. Har hun ikke en pointe? I er jo også sådan mere eller mindre pro-uran. Nu skal vi se at komme i gang dernede. Har hun ikke en pointe her? Ja, det er, hvordan man kigger på mulighederne. Det er, at man kan have et principielt holdning om, at vi siger ja til at udvinde. Men så må vi risikovurdere det store politiske, risikoerne ved miljøet, og så afveje det. Selvom man har et princip om at udnytte det, ja, men vi skal stadigvæk vurdere, kan det betale sig. I stedet for at bare afvise det hele, så sender man det signal ud til resten af verden. I har ikke noget at komme efter. Det er et dårlig politik. Okay. Demokraterne, hvordan forholder I jer til uran? Jamen, demokraterne er pro-uran. Udviklingen står helt stille nede i Sydgrønland, og der er i høj grad behov for arbejdspladser. Selvfølgelig går vi ind for, at sikkerheden skal være i top, hvis vi åbner en mine, for eksempel en åben mine, som Sara er inde på i Kvanefjeldet. Der findes eksempler i Canada på, at det er muligt at drive den slags miner og stadigvæk have styr på sikkerheden. Så i forhold til den stillstand, der er i Sydgrønland, og det store ønske, der er om at få gang i arbejdspladser i forbindelse med minedrift dernede, så går vi ind for, at man udvinder. Men kan vi ikke gøre os op i arbejdspladser, hvis vi ødelægger hele landsdelen i løbet af 20 år, så kan det godt være, at vi har noget at lave i 20 år, men så er der ikke nogen, der nogensinde har noget at lave dernede mere igen, så det skal vel opvejes, som Sara Olsvig er inde på. Jo, men som jeg påpeger, så går vi jo også ind for, at sikkerheden skal være i top. Der findes bare eksempler i Canada på, at det er muligt at drive den her slags miner, og stadigvæk have byer liggende klodser bag. Så må det jo også være muligt i Grønland. Siumut har markeret. Ja, de sjældne jordarternes priser er meget høje i hele verden, men vi må også prioritere vores sundhed selvfølgelig, og det er det, vi prioriterer også i Siumut. Men alligevel, så kan vi jo ikke altid være afhængige af de danske bloktilskud. Vi vil gerne have økonomisk uafhængighed fra Danmark i fremtiden. Men det vil ikke være at ødelægge en hel landsdel for? Der har været en rapport om uran fra Kvanefjeldet, som blev også vist for måske 3 år siden i Inatsisartut. Den indeholder også, at hvis man udvinder uran eller graver den ned i underjorden 2 meter, så er der ingen konsekvenser for dyr og mennesker og for naturen. Det synes jeg også, man bør opmærksom på. Der har været en seminar for nyligt i Danmark fra DIS, som alle professorer fra hele verden deltog om uran. Jeg synes, sådan nogle konferencer bør også laves her i Grønland, så vi kan få os mere information fra de videnskabelige personer. Ja. Altså Frederiksen, du skal også have en mulighed for, at I
Pro kontra, hvad siger I til uran? Jeg synes først og fremmest, der er det sikkerheden med hensyn til vores sundhed, miljø, vi skal tænke på. Og så, hvis vi skal til at udvinde den, hvad siger de så lande, som vi arbejder uden for Grønland? Hvis der bliver lavet sanktioner på grund af dem vi samarbejder, det kan jo være, det er dem, der har sagt nej for uran. For uran, den kan jo bruges på andre dårlige vaner i form af krigsudstyr. Så jeg synes først og fremmest, der er det vores sundhed, vores miljø, især dem nede i Narsaq-området. Vores landbrug, vi bliver jo forsynet med får dernede fra. Hvis vi ikke skal forsynes med newzealandske får. I har markeret herovre. Jeg er bare lige nødt til at komme ind på det her med, om vi så skulle lægge uranen tilbage ind i jorden. For det første, så vil vi få et problem i meget, meget lang tid efter det. Også fordi det ikke kun er uran, der er tale om. Der er også tale om thorium, som også er et radioaktivt stof. Hvis vi lægger det tilbage, så har vi et problem i rigtig, rigtig lang tid med det. Vi har set problemet i Danmark. De går og diskuterer, hvor de skal lægge deres atomaffald hen i Danmark, om det skal være på Bornholm, om det skal være i Jylland osv. Så det er et problem, vi bare vil skubbe længere frem foran os, hvis vi bare lægger det tilbage. Den anden ting, det er, at selskabet, som vil udvinde noget på Kvanefjeldet, de har sagt meget klart og højt, at de vil sælge uranen. Så det er simpelthen ikke rigtigt, at planen er at lægge uranen tilbage ind i fjeldet. Det bliver vi nødt til at slå fast. Og i forhold til Canada, de uranminer, der er i Canada, de ligger altså rigtig langt væk fra beboelse. Her har vi tale om, hvis vi taler om det konkrete projekt, om et fjeld, der ligger klods op af en by. Og det er derfor, vi er nødt til at tale om projektet for sig selv og uranproblematikken for sig selv. En ultrakort bemærkning til dig, Den her bemærkning om, om man skal ødelægge en hel masse natur. Sådan som jeg hørte, så er alle partier 100% enige om, at vi må ikke gøre noget, som ikke er miljømæssigt forsvarligt og sundhedsmæssigt forsvarligt. Men når vi taler om de her arbejdspladser, når vi taler om projektet over i Canada for eksempel, så har der været nogen derovre, hvor der ligger en meget stor rapport netop om, at det er forsvarligt. Det er sundhedsmæssigt forsvarligt, og det er forsvarligt i forhold til miljøet, og det har faktisk skabt velstand i de områder, som der er, netop fordi der skabes arbejdspladser, fordi det skaber indtægter. Og der er brug for uran i verden til atomkraftværker osv., uanset om vi fremstiller det eller ej. Så derfor, hvorfor kan vi ikke lige så godt tjene penge på det her på Grønland? En hurtig afsluttende kommentar fra Adasut. Ja, jeg er selv fra Narsaq. Han har brugt uran dernede på fjeldet i 60'erne og 70'erne, hvor jeg selv var barn dernede, og hvor vi løb efter det der lastbiler, der kørte med det der uran der. Og vi lever jo stadigvæk endnu. Men det der med nul-tolerance, vi står for, at vi fjerner nul-tolerancen, og så få grænseværdierne ind. Det er jo ikke noget nyt, at Europa, USA, Canada, de arbejder med grænseværdier. Hvorfor kan vi ikke bruge dem her? Man behøver ikke at finde den dybe tallerken igen, for det findes. Det bliver sidste bemærkning til det her spørgsmål. Så er jeg klar med mikrofonen her, så vi kan få publikum på banen. Er der nogen, der har et spørgsmål? Der sidder en her med de... Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Paul Erik Christensen. Og jeg vil jo gerne stille et spørgsmål, fordi at, nu havde vi et med handicap før. Og ved vælgermødet for 4 år siden, der stillede jeg et spørgsmål til landsstyret, hvor vi fik et svar, at man er ved at lave en tilbundsgående undersøgelse i hele Grønland til 2 millioner kroner. Det er så 2 år siden, men der er ikke sket noget i de selvstyreejede virksomheder endnu. Det er en ting. Og så det andet. Nu har man bygget 400 boliger i Nuuk, Sisimiut, Qaqortoq, Ilulissat, og det blev sagt dengang, at nu skal vi se fremad. Det bliver aldrig bygget mere i Grønland, uden vi tager hensyn til handicap. Ikke en eneste af de boliger er til handicappede. Tak skal du have. Det er da meget konkret. Jeg tror, vi kan starte hos dig, Jens B. Frederiksen. Er det korrekt, at tænker vi ikke på et handicappet, når vi bygger nyt? Jeg vil sige det på den måde, at vi faktisk fik lavet en byggelov. Palle Christiansen nævnte det tidligere, at vi har en byggelov
hvor vi netop har været inde og sikre, at fremadrettet så skal der bygges, sådan så der er tilgængelighed. Men der er meget stor forskel på tilgængelighed og så egentlige handicapboliger. Egentlige handicapboliger, de skal laves, men de skal også laves, hvor det er ud fra antallet af brugere i de enkelte byer. Det nytter jo ikke noget, at vi laver alle boliger om til handicapboliger, men det, der er vigtigt, det er faktisk, at i de huse, som vi bygger, også dem, som vi har bygget af de seneste, hvis vi for eksempel tager nogle af de tårne, der er lavet, de byhus, der laves, så bliver de lavet sådan, så der er tilgængelighed for handicappede. Men det er jo også spørgsmål om, hvor mange af dem, der skal være tilgængelighed i. Derudover så har vi faktisk også i den byggelov, den gælder jo ikke kun boliger, den gælder også alle mulige andre byggerier, hvor kravet er, at man skal gøre dem handicap tilgængelige. Det gælder også, når man går ind og laver større renoveringsopgaver. Ved du hvad, jeg håber, det var svar på det, fordi så hopper vi... Ja. Vi har en hernede, som er klar med et spørgsmål. Hvad hedder du? Jeg hedder Jens Jørgen Jensen. Kan du rejse dig op en gang, så alle kan se dig? Jeg vil gerne spørge Pernille deroppe angående... der er så mange veluddannede grønlændere, som ikke bliver ordentligt brugt. Jeg tænker på, hver gang der er nogen, der søger job i de offentlige virksomheder, virksomheder så er det næsten altid 100% sikkert, det er danskere, der bliver taget. Hvordan stiller jeg jer på jeg tror godt, vi forstod det. Hvordan vil I sikre, at de veluddannede grønlændere bliver til gode set, når der er job til dem? Ja. Skal vi høre? Og noget andet, når man henvender sig til administrationen i byerne, så er undskyldningen altid, det kommer efter alt efter hvor tyk arbejde ligger. Når man henvender sig, så er det fordi man gerne vil fremad, men der er altid nogen, der siger, at du skal lige vente. Når man gerne vil fremad, så alt det der med papirnusseri, de stopper så mange ting for ens udvikling. Tak skal du have. Jeg synes, vi kan gøre det hurtigt. Jeg ved ikke, er der offentlige virksomheder, de ansætter vel dem, de mener er mest kvalificerede, men gør vi det godt nok? Er det slut? Jeg mener, at som princip der skal man selvfølgelig gå ud fra kvalifikationer, uanset sprog, køn og herkomst. Vi er alle sammen grønlændere, og så har vi forskellige baggrund. Vi er alle sammen interesserede i at arbejde for det her land. Men når det så er sagt, så skal vi have inden for de offentlige arbejdspladser en politik, der går ud på, at fastboende skal oplæres, før en, der er blevet tilkaldt, rejser, sådan så at der kan ske en overgang af viden, og den viden bliver i Grønland, og vi kan bygge videre på den. Kadusha Rajit, har virksomhederne ikke selv mulighed for at ansætte dem, de mener er mest kvalificeret til at løse det job, som er ledigt? Altså, jeg tror, at der er to forskellige forhold her, der gør sig gældende her. Det er det private og det offentlige, vi må kigge nærmere på. Fordi jeg tror ikke, vi kan tvinge de private til at ansætte, hvem de skal ansætte. Men til gengæld synes jeg, at de offentlige selvstyreejede og kommunerne kan ligesom begynde at gøre mere brug af veluddannede
hjemmehørende grønlændere, også i forbindelse med udskiftning af ledelsen på forskellige områder. Og her kan man forestille sig, at man kigger nærmere på de kontakter, der er. Siumut har en pointe her, eller tror du, det er sådan ude i de offentlige virksomheder, at de tilgodeser danskere? Ja, vi har set veluddannede grønlændere i alle direktorater i selvstyre under vores regering fra Siumut. Men efter 2009 har man skiftet dem fra udefra. Næsten alle direktører er nu ikke grønlændere. Men vi synes, at det er uacceptabelt, at man ikke prioriterer vores uddannede fra vores land. Men vi må også huske på, at der er danske familier, som har boet her i mange år med børn og familier, og vi har betalt for deres uddannelser her i Grønland og så i Danmark. Dem må vi også have plads til. Men vores grønlandsk skal være først og fremmest det vigtigste. Jens B. Frederiksen, har du ikke tiltro til, at virksomheder, både offentlige som private, ansætter dem, som de mener er mest kvalificerede og bør have den frihed? Ja, det vil jeg gerne svare på. Altså selvfølgelig skal vi bruge vores egne først, og sprog i sig selv er en kæmpe kompetence. Vi skal løfte vores uddannelsesniveau. Det skal vi stræbe på i de kommende år. Det er vejen frem for vores samfund. Men jeg synes også, man skal huske på, at som nyuddannet, så kan man måske ikke løfte en hver stilling, og det kan også være bekosteligt for vores samfund. Jeg mener heller ikke, det er helt rigtigt, det som Doris siger. Altså, der er en hel del siddende grønlandske ledere, også inden for, for selvstyret, departementsledere osv. osv. Den mest kompetente, men sprog i sig selv, mener vi for demokraterne, er en kæmpe kompetence for vores land. Man skal huske at vægte, når man kigger på folks uddannelse som helhed. For lige hurtigt også at runde den anden del af spørgsmålet, hvis jeg forstod det korrekt, som handler måske lidt om byråkrati eller papirnusseri. Det er man, når man som borger henvender sig til en offentlig forvaltning heroppe. Den tid, det måske tager for, lad os sige, en byggetilladelse eller hvad det må være. Det mener vi bestemt også, man skal kigge på, og det skal være effektiviseret. Vi er et lille bitte samfund med en lille bitte befolkning, og det kan ikke være rigtigt, at tingene skal være så tunge. IA. Altså, jeg tror, vi skal erkende, at vi har en udfordring her, men det, som den siddende regering har gjort, og som den siddende regering har gjort rigtig godt, det er netop at fokusere på folks kvalifikationer og erfaringer, sådan så vi får ansat de mennesker, som kan løfte opgaven bedst. Her har det været helt utrolig vigtigt at holde fast i det, og det skal vi holde fast i, fordi det har rent faktisk, og det her, det handler ikke om hårfarve eller øjenfarve, eller hvilket sprog man taler her og der. Lige her, det jeg taler om, det er, at vi har faktisk fået løftet vores selvstyreejede selskaber på en måde, så de nu giver afkast på 173 millioner i år. Før var de en byrde for os økonomisk. Så det centrale her, det er ikke så meget om folks hårfarve eller øjenfarve. Så det centrale er, at vi sikrer, at det er de mennesker, som er bedst kvalificerede, og som har erfaring til at løfte den opgave, der skal løftes. Regeringen her er også den første regering, som har indført en sproglov. Nu taler vi om sprog, så vi skal blive ved med at løfte opgaverne, sådan så vi sikrer, at der både er et miljø, så vi får uddannet folk godt, så de får erfaringerne, så de får kvalifikationerne, og også taget hånd om den sproglige del, så folk har de sprog, der skal bruges i det grønlandske samfund. Tak. Vi er klar med en her. Skal vi tage ham først? Hvad er dit navn? Buster Bertelsen. Jeg vil gerne 20 spørgsmål vedrørende børnebidrag. Bare et. Vedrørende børnebidrag. For det første, vi betaler til børnebidrag på 12.000 om året. Hvornår skal jeg forhøje sådan, så de er så dyrt livet nu? For det andet, når jeg betaler børnebidrag til 12.000, så skal jeg nok prøve det slutningen af året til personlige fradrag, så jeg skal af med det hele, det som jeg har betalt på 12.000. Hvor så med ham, der beholder børnene, han får aldrig noget med personlige fradrag, det får han aldrig for. Det var ham, der misbetalte vedrørende ærlig økonomien. Tak skal du have. Jeg forstod det sådan, at man betaler 1.000 kroner i børnebidrag. Er det nok? Det er ikke mange penge for
og ikke at tage et ansvar for et barn, som man er med. Er 1.000 kroner nok? Er der sut? Jeg ved ikke, jeg kan ikke lave sagsbehandling og vurdering af, hvor højt den skal være. Det må så vurderes ud fra leveomkostningerne. Om den har fulgt med eller ikke, det må vi tage. Det er ikke sagsbehandling, det her. Det er et spørgsmål om børnebidrag. Vi betaler 1.000 kroner, alle dem, der har børn et eller andet sted uden for ægteskabet, rejser væk. Ja. Er det nok? Det ved jeg ikke. Altså, det er noget, der skal reguleres ud fra leveomkostningerne, inflation. Du har selv børn. 1.000 kroner i tilskud om måneden. Det er ikke mange penge. Det er et par bukser. Ja, umiddelbart så vil jeg sige, at det er meget lavt. Ja. Fordi børnene, det har brug for, at man bruger flere penge på. Kan du så ret sige det? Det her familieretslige forhold, det er desværre stadig i hjemtaget endnu af selvstyret. Så det er ikke noget, man lige på stående fod kan få det afklaret her og nu. Okay, det er ikke hjemtaget. Vil I lige kæmpe for, at børnebidrag kunne blive sat op? Børnebidrag er ikke nok. 1.000 kroner er heller ikke nok om måneden. Priserne er meget høje. Mad, tøj og for daginstitutioner. Så det er ikke nok. Vi må arbejde og forhøje. Ja. Demokraterne, en hurtig melding. Jeg vil bare sige, at det er ikke korrekt, at vi ikke selv kan hæve det, fordi det er faktisk sket før, for ikke særlig lang tid siden, at det netop blev hævet til 1.000 kroner. Og det var Inatsisartut, der traf den beslutning, så det kan vi godt. Og fra demokraternes side, der mener vi faktisk, at beløbet er alt for lavt. Leveomkostningerne i dag, de er helt vildt høje, og hvorfor skal den part, som står tilbage, hvorfor skal vedkommende egentlig stå med den største del af byrden? Det, der så bare er problemet, det er, at der er så mange, som ikke betaler deres børnebidrag, som gør, at det offentlige skal ind og betale. Og det betyder så, at man lægger en rimelig stor byrde over på det offentlige ved også at hæve det. Men det synes ikke en undskyldning for ikke at gå ind og hæve det under alle omstændigheder. Det må være vigtigere, at familien har nogle gode levevilkår. Ja. Hvad siger IA? Hurtig melding. Vi mener at bidrage det er for lille. Altså, 1.000 kroner det er ikke nok. Alene i... altså, hvis en endelig barn eller endelig mor har vi flere børn, hvis det skal kun leve af til 1.000 kroner eller 2.000 kroner. Så det kan vi også godt forvente, at I går ind og kigger Men alligevel, vi bliver også nødt til at kigge på den anden side. Alle de der penge, som opfindingen, det skulle ellers haft det, som skal også betales, fordi de får jo penge fra offentlig først, så der bagefter, så skal det vedkommende i landet, der skal afdrage til offentlig. Vi mangler jo en hel masse penge. Hvis vi skal oprette den der konto også, så skal altså tage sammen, betale de penge, det skal også betales. Det er vel ikke en undskyldning for ikke at sige, at ham, der løber, eller hende, der løber for ansvaret og overlader det til en anden, kan nøjes med 1.000 kroner. Det virker det kan ikke nøjes med 1.000 kroner. Godt. Vi holder den der, så er vi klar med et spørgsmål mere. Ja, og en her. Lars Jørgen, hej. Jeg kan ikke nå alle på en gang. Jeg vil gerne spørge om ADHD. Nej, han har vel... ADHD. Ja. Det er, vi ved, at børn, som har ADHD, de går i nogle specialskoler. Hvad med voksne, der har ADHD? Hvornår vil I begynde at støtte om dem, samtidig med, når de skal behandles? Ved I overhovedet noget om ADHD? Vil jeg lige spørge. Jeg tror ikke, de skal svare på, om I ved noget om ADHD. Det tror jeg, vi springer over. Men vi kan godt spørge om, voksne og ADHD er blevet meget sådan kendt i de senere år igen. Er det noget, vi er gode nok til at støtte op omkring? Altså, har de muligheder nok? Jo, altså... udgangspunktet må være, at så må vi finde ud af, hvor stor er behovet. Og er behovet stor, så må vi lave nogle tiltag, der kan afhjælpe personer med ADHD. Undskyld. Ja. Har I en holdning til det? Ja. Altså det er selvfølgelig også et område, som med tiden er mere synligt, som vi bør fokusere mere på. Spørgsmålet er så lige, hvordan var det? Det må vi så hjælpes af hinanden. Siumut?
Ja, altså i vores uddannelsessystem, der har vi ikke så meget, hvor vi giver mulighed for specialistuddannelse. I linje fysik, der har vi ikke noget, som kan specialisere sig i forhold til problemet. Jeg synes, det må være tid, når vi er efterhånden med viden om, at der er flere og flere børn, der har det sygdom, som vi kender tidligere. Vi må gøre noget for, at vores lærer eller i vores uddannelsessystem har vi i hvert fald behov for, at nogen bliver specialister i det er forholdsvis nyt, det her med voksne med ADHD. Jeg er blevet opmærksom på, at det også er noget, voksne kan lide af, og med mange gange relativt få behandlingsmetoder, så kan man give dem et helt andet og meget mere indholdsrigt liv. Er det noget, vi har været gode nok til, og er vi gode nok til at følge med i vores sundhedsvæsen og sørge for, at vi får støttet op omkring de her folk? Siden spørgsmålet bliver stillet, så er det måske ikke gode nok muligheder. Jeg skal ikke lige selv sige, at jeg har et dybere kendskab til det, men jeg ved dog, selvom det er børnerelateret, i forbindelse med den nye skole i Ilulissat, vil man gerne afsætte penge til et specialcenter for særligt handicappede, blandt andet børn også med ADHD, hvor man får varetaget det. Men omkring voksne, så er det nok noget, vi må kigge nærmere på, hvad der findes nu, om det er noget, der skal forbedres. Ja. IA. Ja, altså der er jo, det er helt rigtigt, at i forhold til ADHD og voksne, der mangler der viden, og det gør det også rigtig mange andre steder i verden. I det hele taget omkring psykiske handicap, mental sundhed, det er ikke noget, der har været særlig meget opmærksomhed på i rigtig mange lande, og inklusive Grønland. Det er et område, som vi er nødt til at få bygget noget kapacitet op på. Vi er startet omkring ADHD med børn, hvor der er blevet holdt en konference i forhold til det her spørgsmål, og der er også blevet set på i forhold til efterskolen i Maniitsoq at have pladser til børn med handicap af den slags. Så det er noget, vi er gået i gang med, men voksne er vi nødt til at se på, hvad vi også gør ved på det område, og det er helt klart et område, som skal løftes. Jeg tror ikke, vi når det meget nærmere i dag. Vi når lige et sidste spørgsmål herovre. Hvad hedder du? Ja. Ja, jeg hedder Elisabeth Heilmann. Jeg har 2 konkrete spørgsmål. Ja, det er fint nok. Bare. Første spørgsmål er, vi siger, at vores unge, der vokser op nu, er vores fremtid. Hvem vil stoppe al hashhandel, al euforiserende stoffer, der kommer her til vores land, og ødelægge vores unge, børn, medborgere. Det er alt, hvad vi når nu. Jamen, jeg kan ikke nå det. Jeg vil bare gerne have seriøst svar, fordi der er ingen andre, der har spurgt om det her. Det er meget vigtigt at vide, for vi er nødt til at stoppe det. Tak skal du have. Det er vel ikke nogen hemmelighed, at hash er både let tilgængeligt og skaber store problemer i det grønlandske samfund. Det har det gjort i årtier. Hvorfor har vi ikke kunne gøre noget med den åbenlyse hashhandel og det åbenlyse hashmisbrug, der er meget udbredt i vores land? Vi kan jo starte med IA. Det er nok fordi, der har været forbudt. Altså, det er ikke fordi, jeg er tilhænger af hashsalg. Det har været forbudt, og vi snakker ikke om det. Det er bare sådan en tabu i mange år. Men man har hørt det. Dem derovre. Men jeg tror, der er ikke nogen, der i Grønland, der ikke ved, hvor man kan få fat i noget hash. Og vi kender alle sammen folk, der ryger det. Det er et kæmpe problem. Hvorfor er det stadigvæk det efter så mange år? Altså, jeg kan desværre ikke sige, hvorfor det er det stadigvæk. Det er forbudt at sælge det her i Grønland, men der er mange penge i det. Der er mange penge, som folk, der kan tjene på det. Det må være det. Det må være penge, der styrer dem, der handler med hash. Jens B. Frederiksen. Jeg tror, det er meget vigtigt. For det første så bliver det hele tiden udbygget alle mulige metoder til at forsøge at forhindre at få det ind i landet. Der er scannere, der er alt muligt mærkeligt, som der bliver brugt. Det, der bare er problemet, det er netop, at der er så mange penge i det, at alle de tåber, der handler med det her, og ødelægger vores samfund, at de bliver ved, og de bliver ved med at finde nye metoder. Derfor så skal vi lave langt mere forebyggelse, end vi gør
Vi skal ud på skolerne. Vores børn og unge, de skal slet ikke begynde på det. Men så også en anden ting, det er faktisk, at jeg tror, at alle mennesker i det her land har et stort ansvar for det. Vi er alt for mange, der bare lukker øjnene for det, når der sker noget, når der er hashhandel, når der er ditten og datten. Det vil jeg ikke blande mig i. Men det er ikke kun det offentlige. Det er ikke kun politiet eller sundhedsvæsenet eller socialvæsenet, der kan ordne det her. Det kræver, at alle mennesker siger nej, vi gider ikke finde os i det her. Lad os stoppe det. I flere europæiske lande, der drøfter man meget tanken om at legalisere hash, så man kan bruge de midler på noget. Var det noget fra Siumut? Altså, vi er imod legalisering. I Grønland, der har det lykkedes sidste 20-25 år mere end halvere alkohol. Og det har vi erfaring med, hvordan vi har gjort det. Og det må vi gøre nytte af, og så gøre det for euforiserende stoffer. Men hvordan kan det være, at det vedbliver med at være sådan et stort problem? Hvorfor kan vi... Det er fordi, vi gør ikke godt nok. Vi må gøre noget mere for oplysninger og kampagner og den slags ting, som har hjulpet rigtig meget de sidste 20-25 år. Anton Frederiksen, en afsluttende bemærkning. Det er endnu en gang en kæmpe problem, vi har med det at gøre til dagligt. Og det er noget, vi alle sammen skal komme mere ind i for at bekæmpe. Altså, det kan heller ikke være rigtigt, at man nogle gange hører, at selv nogen af os valgte måske bruger de. Det er alt for galt, hvis det sker. Og det er os, som gerne skulle være eksemplariske. Hvordan kan man stoppe? Hvordan kan man altså, jeg tror også, at man skal kigge nærmere på, hvordan sanktionerne for overtrædelse af bestemmelserne så højere straffe, muligvis. For fremover kan være. Er der slut? Ja, det er igen et ressourcespørgsmål, og det ansvar ligger hos politiet, som igen hører ind under den danske stat. Det er her, man skal sætte sig ind, samtidig med, at man laver forebyggende arbejde og oplysningsarbejde. Men lad os kigge, hvorfor er det, folk vælger at bruge hash. Der er mange, der har sociale problemer. Vi har jo en ungdom i dag. Men det kunne godt se ud, som om vi ikke kan overlade det her bare til politiet. Der er måske også brug for en holdningsændring, en personlig stillingtagen til det her spørgsmål. Som det fremgik hos de andre, det er holdningsændring hos de offentlige personer, det vil sige politikere og dem, der har ansvar, og som er forbilleder for de unge mennesker. Men sociale problemer, der er også grundlag for misbrug, om det er hash eller alkohol. Vi skal bekæmpe sociale problemer, og det er der, vi skal satse, i stedet for at det bliver desværre sidste kommentar. Vi skal til i gang med den afsluttende runde, hvor hvert parti igen har 1 minut til at komme med deres afsluttende bemærkninger. Og denne gang, der starter vi modsat af, hvordan vi startede sidst. Det vil sige, det bliver IA, der starter. Jeg har lige et smart tidsur, jeg lige kan finde frem. Vi står i dag over for rigtig store valg. Hver især af os alle sammen skal være med til at tage de valg. Det er nu, vi skal sikre økonomien, og det er nu, vi skal sikre, at vi også fremover kan udvide vores velfærdssamfund og skabe øget lighed i det grønlandske samfund. Vi skal også sørge for, at vi kan skabe mere lige muligheder på tværs af hele kysten. Det er nu, vi skal udvise udholdenhed og vedholdenhed, så vi byder generationerne efter os de bedste forhold. Og det er også nu, det er helt utrolig vigtigt, at vi tænker os godt om de beslutninger, vi tager. For de beslutninger, vi tager i dag, de kommer til at have kæmpe stor betydning for generationerne rigtig mange år fremover. Inuit Ataqatigiit mener stadig, at de bredeste skuldre skal bære mere end de smalleste skuldre. Vi skal skabe et stærkt samfund, hvor et stærkt familieliv giver vores børn det bedste grundlag for skolegang og uddannelse. Derfor skal de næste 10 år være i folkeskolens tegn.
Så er det Demokraternes tur. Værsgo. Den politiske kurs, det er også Grønlands kurs. Mine damer og herrer, tv-seere og radiolyttere, vores politikere er vores fælles arbejdsteam. Det er et team, der beslutter vores fremtid, og det skulle rigtig gerne være et velfungerende team. Tænk på det, når I sætter jeres kryds. Rigtig godt valg. That's it? That's it. Okay. Det behøver ikke tage så lang tid. Siumut, værsgo. Ja, først og fremmest tusind tak for god aften. Siumut er klar til at tage endnu en valgperiode i møde i Inatsisartut, hvor vi igen vil sikre borgernes medbestemmelse i alle lovgivende arbejde. Siumut går til valg på indførsel af afgifter på råstoffer. Siumut går til valg på udvidelse af vores fiskerimuligheder med større udnyttelse af vores 207 mils økonomiske zone. Siumut går til valg på en Grønland, hvor vi lægger vægt på lige behandling af borgerne med respekt for demokratiet og medbestemmelse. Siumut arbejdede forrest for sin hjemmestyret. Siumut har været førende for selvstyret, og vi er klar til at være førende for selvstændighed. Siumut for en stærkere Grønland. Tak for i aften. Tak skal I have. Så er det Anton Frederiksen og Kadu Rasiit partiet. Værsgo. Kadu partiet siger mange tak for i aften. Og vi har hørt mange meninger og tilkendegivelser fra jer, som vi har noteret os til at kæmpe videre, når vi kommer ind i Inatsisartut igen. Og vi vil fortsat arbejde på at udnytte vores eksisterende ressourcer, heriblandt vandressourcerne, som vi ikke udnytter fuldt ud i forbindelse med vores erhverv. Så der er blandt andet forhold i folkeskolen, som skal forbedres. Vi skal støtte skolelærerne med deres kæmpe arbejde i skolerne. Så rigtig, rigtig god valg, og tak for jer. Tak til dig. Og sidst men ikke mindst, er der slut. Værsgo. Tak for et godt valgmøde. Vi er desuden går til valg på bæredygtig økonomi, og det betyder, at bæredygtig økonomi, det er en god folkeskole, der danner et grundlag for et godt adgangsgivende eksamen til videre uddannelser. Det er bæredygtig økonomi at give folk et trygt og frit samfund, som animerer dem til at bidrage til samfundet. Det er bæredygtig økonomi at lade folk spare op i deres i fast ejendom. Det er bæredygtig økonomi med fri konkurrence, og det er bæredygtig økonomi at investere i befolkningen og ikke i eksterne på nuværende tidspunkt. Godt valg. Det bliver det sidste ord her ved vælgermødet i Sisimiut. Tusind tak for et fantastisk publikum. Tak for gode spørgsmål. Jeg er ked af, at vi ikke nåede flere, men vi fortsætter ufortrødent næste onsdag, og der bliver det for Raotdok. Tak for nu.